Kan I se vandet dernede bag ved træerne? Helt ude bag ved marken og helt ude bag ved træerne. Og det er jo der, alt det vand herop fra vores jord kommer og dræner hele vejen derned. Så der er ikke noget vand, der bliver liggende her i jorden. Medmindre at man tilfører kompost, organisk materiale til sin jord, som kan holde på det vand, der kommer oppefra. Så det er det, vi gør. Nu kommer der nogle af damerne, de kommer lige for at se, hvad jeg laver. Og det er meningen, I så lige skal fordele det her. Fordi min plan er lidt, at hvis der ikke kommer noget vand her i nat, altså regn i nat, eller i løbet af aftenen eller morgenen, så skal jeg vande det her, inden jeg lægger plastik på. For ikke at udtørre jorden fuldstændig igen. Fordi lige så snart der er vand under, altså lige så snart der er fugtig jord eller fugtig græs nede under plastikken, så det fugt, det bliver ligesom ved med at, og vi kan lige gøre det herovre ved det her plastik, så kan I lige se, hvad jeg mener. Det her det er det gamle plastik. Men lige så snart der ligesom er fugt nede under plastikken, så når det fugt, det ligesom prøver at fordampe, når det bliver varmt derinde, så fordamper det, men så fordamper det jo bare lige op på plastikken. Og det gør så, det kondenserer og falder ned på jorden igen. Så der er ligesom sådan en cyklus af vand. Altså, ikke en cyklus, hvad hedder det? Hvad hedder det? Den der, altså hvor vandet ligesom fordamper, møder brammen af plastik og falder ned på jorden igen. Og så bliver vandet inde under plastikken. Og dermed kommer vandet tilbage til jorden. Det var måske sådan lidt en rodeforklaring, men det var lige sådan, jeg kunne gøre det. Så det er planen nu. Nu er damerne i gang. Så det er planen for i dag. Det var egentlig at få fordelt det her jord, få skravet det væk, få fordelt jorden, få det kørt lidt af det her op. Komposten, der skal nok lidt mere på i morgen, når jeg har lidt flere kræfter igen. Og så i morgen, så skal jeg have det her kæmpe store stykke plastik på, fordi jeg har fundet sådan en gammel, flyer fra min mormors tid, da hun gik på husholdningsskole. Så bagerst i en af hendes bøger, der har hun klistret sådan en flyer ind fra, jeg ved ikke engang, hvad det hed, Dansk Husholdningsråd eller et eller andet, som de havde lavet dengang i 50'erne. Eller slutningen af 40'erne er det nok. Og der står nemlig, at dengang, hvis man spiser sådan, som man gjorde dengang, og det er jo hovedparten af det mad, vi spiser, det er faktisk sådan noget mad, sådan noget gammeldansk mad, kan man sige. Godt med fedt, og godt med grøntsager, godt med kød. Og hvis man spiser sådan, så skal man bruge 100 kvadratmeter per voksne. Per kostenhed hedder det, og det er så per voksen, ikke? Altså en voksen er en kostenhed. Så hvis man er 2 voksne i en familie, og 2 børn, så skal man så have 3 kostenheder, fordi børnene spiser cirka halvdelen indtil en vis alder, og alt afhængig af om det er en dreng eller pige, spiser de jo så en kostenhed. Så 200 kvadratmeter skal jeg have her, fordi vi er jo 2. Så er der også lidt til at give af, og lidt til at lave fejl på og sådan noget, fordi det kan man jo se her. Det er første år, jeg er her, og der er faktisk ikke sket andet end fejl, kan man sige. Så får jeg bare det bedste ud af det, men det er jo ikke fordi, det er sådan, som jeg havde tænkt mig, det skulle være. Og det er jo dejligt, at jeg så startede YouTube op igen på det her fejlår, men man kan lige se, altså det kan godt være, at de der gulerødder, det var en fejl, ikke? Men prøv lige at se her. De kommer jo, ikke? De står lidt tæt stadigvæk, men prøv lige at se her, nu trækker jeg lige ned. Se lige her. Altså, så man kan også bare så en gulerod, og så kommer der jo en gulerod op. Det er jo ikke fordi, der ikke ser flot med. Det er dejligt. Det smager virkelig en gulerod. Ja. Så prøv lige at se. Det begynder at ligne noget. Det her kommer helt derovre til hækken. Hele vejen herop til, hvor der
Der kommer et stort stykke plastik uden huller på. Kommer til at ligge hele vejen heroppe fra. Og lige 1,5 meter ud fra hækken. Og så ellers bare hele vejen over. Det bliver i morgen. Og så den del af det. Så er den del af køkkenhaven ligesom klar til, at det bliver forår. Og så kan man ligesom slappe af med det. Og så, når jeg har høstet gulerødderne, og når jeg har flyttet kålen ind i drivhuset, så skal jeg have fordelt bunken herover ud på det stykke, og så et langt stykke plastik derpå også. Og så er det ligesom den her etape og næste etape, og den sidste etape er så dernede, hvor bunken ligger, hvor der så også kommer et langt stykke plastik på. Så har jeg ligesom 3 stykker kæmpe store plastik, som ligger og undertrykker alle de der, ukrudtsfrø og alt det der hele vinteren. Og det, så må vi jo se, hvordan det bliver til næste år. Det kan også være, det er en fejl. Jeg ved det ikke. Vi må se ad. Så, men jeg filmer lidt igen i morgen, når vi lægger det store plastik ud også. Så vi ses der. Hej! Hej. Ja, bedre sent end aldrig. Nu er vi kommet en hel uge efter, at jeg faktisk filmede sidste gang. Og jeg lovede jo lidt at vise det der med det plastik. Og se nu dengang. Er det ikke smukt? Hvis man kan sige, at plastik er smukt. Det kan man ikke. Jeg hader faktisk plastik, og det er sådan lidt... det er lidt at give afkald på nogle værdier, jeg har omkring plastik. Jeg vil helst ikke have plastik i mit hus. Men lige præcis til det her, der er plastik bare det bedste. Eller det mest effektive, kan man sige. Det ligger bare her, fyldt med en masse marksten og en masse forskellige ting, for at det ikke flyver væk, når det bliver rigtig, rigtig blæsende her til efteråret. Ja, det er vores nye hane. Han kommer til at være rigtig meget med på vores videoer, fordi han galer hele tiden. Han kalder på damerne hele tiden, men her kan man... Igen, og det er hver gang jeg snakker. Det kalder jeg så bed nummer 1. Det er det øverste bed, og det er... Han bliver ved. og det er så sådan, det kommer til at være. Et bed her, et bed dernede, og et bed nede forneden. Ja, det er fint. Og det er bare super fedt at vide, at nu er det her klar. Det her, det er klar. Det ligger bare... Det ligger bare og venter på, at det bliver forår. Jeg kan sige, måske skal det lige af en enkelt gang her en uges tid, når det rigtig regner en hel uge i træk, så det faktisk bliver rigtig godt fugtigt nedunder. Det kunne måske godt være. Nu er det jo... Ja, det var jo så tørt. Grunden til, at der ikke kom nogen kartofler af en mængde, man kunne leve af, det var fordi, jeg ikke vandede, men også fordi, at da jeg lagde plastikken ud, der i sommer, da vi flyttede ind, der havde det jo ikke regnet i 2 måneder, så jorden var så tør. Og det havde jeg ikke tænkt over, fordi der, hvor jeg kommer fra, det er gammel mosejord, der er så meget vand derude hele tiden, og der bliver aldrig nogensinde tørt. Lige meget hvor tørt der er alle steder i Danmark, så er der aldrig nogensinde tørke derude. Så det jeg er ikke vant til at arbejde med det der med, at man skal vande og holde det med vand. Men det skal man altså her, fordi der er en... Ja, hvad skråner grunden? Den skråner vel et par meter eller sådan noget fra toppen og helt ned til bunden af haven hernede. Han kalder på dem, men det er fordi damerne, så de går herover, og han har ikke lyst til, at de skal gå hver for sig. Så nu kommer han lige over for at hente hende. Er det smuk? Han er meget smuk. Ja, det er meget fint.
Ja, det var meget fint. Og de har jo fundet ud af, at det er mig, der kommer med maden. Så jeg er ikke helt tryg ved, at du kommer så tæt på, mester. Vi kender ikke hinanden så godt. Du er meget smuk i farverne. Han er op fra, hvis man godt kunne tænke sig sådan en smuk hane. Prøv at se nogle smukke halefjer, han har. Han er lige i gang med at tage en eller anden billede. Han er ikke så god til det. Sådan. Det var godt. Altså det er jo derfor, man skal have høns i sin køkkenhave gående frit. Fordi de tager jo alt, hvad der overhovedet er af insekter, som man ikke gider have. Og selvfølgelig også måske nogle insekter, man godt kunne tænke sig. Men nej, nu skal du ikke komme for tæt på. Hvis man godt kunne tænke sig sådan en flot hane her som ham, så er han faktisk op fra den anden side af hovedvejen heroppe. Op hos Bags Fairy Tale Garden. De laver jo haner, kan man sige. Eller de har i hvert fald roeæg. Og når man har roeæg, så har man jo halvt haner og halvt høner. Så der kan man jo købe roeæg i alle mulige forskellige flotte farver. Og jeg kan lige linke til deres hjemmeside nede i bunden. Ja, du er smuk. Det er du altså. Hvis du lige kom herover, så kunne jeg måske filme dig fra solsiden, fordi så er det bare så smukt. Prøv at se nogle flotte farver. Helt grøn, helt rød og orange. Meget smuk. Nå. Men det skulle ikke lige handle om hanen. Så. Og så kan vi se. Det er jo det, jeg vil vise jer. Jeg har simpelthen gjort det arbejde, jeg sagde, jeg gerne ville. Tjek ved det. Og altså, det alt muligt tager så lang tid herude, fordi der er børn involveret. Og alle jer, der også har børn, I ved, at ting tager 800 gange længere tid, end hvis man ikke har børn. Så det er bare sådan livet er. Men nu vil jeg så afslutte den her video med at sige, jeg fik gjort det. Jeg fik høstet, jeg fik lagt kompost ud, og jeg fik lagt plastik. Og nu venter jeg bare på, at det bliver forår igen, så vi kan tage plastikken af og begynde at så. Så vi ses i næste uge til en masse nye spændende ting. Hej!